Julio Salinas, ny chance. Og så skal den være der, og det er det var nummer 18, Calderón, her efter 16 minutter spil på Salinas hovedaflevering. Der er ikke offside, derfor Eloy, så skal den være der. Og han får gang spillet Calderón, og Calderón laver også sit andet mål. Og der er ikke offside, for han spiller den bagud. Calderón, andet mål her for 22 minutter spil. Lad os bare prøve at se det langsomt gentaget. Jeg er overbevist om, at han ikke var offside, da han spiller den bagud. Her kommer han, og vi kan tydeligt se, at Calderón kommer bagfra. Han er slet ikke på højde med Eloy. Thomas. Til Victor. Gallego, og der er ikke offside. Eloy. Og Eloy scorer til 3-0. Ja, der synes jeg til gengæld nok, der var offside. Men jeg sidder i en meget skæv vinkel. Eloy i hvert fald 3-0. Lad os nu se her. Nej, han er ikke offside. Han kommer helt bagfra. Han løber frem efter, at afleveringen er faldet.